Yep. Okay, jamen så sidder jeg her fredag aften og hygger mig noget funky shit. Jeg er inspireret af, at min gode kammerat Rasmus Ure, han skal op og spille noget funky og deep house i dag. Det skal jeg så i morgen. Og så tænkte jeg, at jeg lige vil lave den her, så at jeg kunne spille den i morgen i hvert fald. Så det er helt andet, noget helt andet end det, jeg plejer at lave. Originale tracket er fra min gode kollega og homie Morten Trøst og Mikkel Vendelbo, der har lavet et nummer, der hedder Someone Like You. Fantastisk, funky, soulful house, hvis man er til sådan noget. Sådan noget kan jeg også godt lide. Ja, jeg kan sgu lidt lide det hele, men det her, det giver en anden vibe og end de andre mashups, jeg har lavet med stereo. Så nu prøver jeg at lege lidt med den her, så der skal være noget for enhver smag jo. Mere eller mindre færdig, men nu sidder jeg lige og retter til de her ting, som der lige skal passe lidt bedre sammen, så det lyder som om vokalen smelter bedre sammen med tracket. Altså sådan noget som at delayet, det her synes jeg for eksempel det er for højt, og der er for meget af det sådan efter at droppet beatet kommer på igen, så der prøver jeg, nu sidder jeg lige og laver finjusteringer og skruer ned for rumklangen og delayet. Det er så godt, som jeg nu kan høre det på de her små genlegs her. Jeg sidder ikke nede i studiet, jeg sidder på kontoret på min laptop. Så. Men jeg kan helt sikkert bedre høre det i morgen, når jeg kommer ned på Gertrud og spiller. Om de der delays, der er for høje. Jeg kan ikke helt, jeg kan lige prøve at sammenligne det her drop med det andet. Nu har jeg også siddet her med det i 2 timer. Og sidder og klippet og klister, så bliver man sgu døv til sidst. Så det er sikkert pisse alt for højt, eller sikkert alt for lavt. Men så er det meget godt, at man lige kan komme tilbage den efter her. Det her, det er det andet drop. Vi prøver at høre det led i forhold til. Ja, der passer det bedre, men der er selvfølgelig også meget mere i droppet. Der er meget mere musik. Prøv lige at solo ved lige vokalsporet for at høre, hvor meget vådhed det led har på her. Og så er det imod den her. Ja, der er sgu lidt mere. Så i stedet for at sidde og nørkle med det, jeg synes, den her hende passede bedre, så er det meget nemmere at simpelthen bare kopiere hele lortet her. Og jeg kan ikke tage vokalen med. Hov, der skal jeg kan tage det her. Lige der. Sådan der, det kan jeg kopiere med. Og så tage den, altså automationen med, for jeg markerede det, der er bagved. Ved vokalregionen, som jeg kopierer hen. Var det ikke her? Det tror jeg, det var. Hear me jet is slow. It's stereo.
det er jo klart mere tydeligt her, for der er ikke ret meget droppet. Det første drop, Morten og Mikkel har lavet her, der er ikke ret meget musik i det. Der er et bass og et beat, så de tager den sådan lidt ned, lidt deep house-agtigt til første drop. Så det er klart, så skal der skrues lidt mere ned for dry wet på den ene af mine delays, jeg har på kanalen her. Det må være den her, jeg arbejder med. Yes. Kommer her. Det var i hvert fald bedre, men måske lige en lille smule for lidt. Nå, nu gider jeg ikke at fuck mere med det. Videre i teksten. Lad os høre, hvad der sker her, hvor den bygger det op. Kæft, hvor det groover, det her. Jamen, jeg er en sucker for det her funky house her. Det er godt nok sejt. Så ja, det er i hvert fald noget, jeg kan bruge det her til mine deep eller funky café jobs, eller hvad man nu kalder dem. Så er der lige det sidste drop herhen, sidste break. Og I skal lige have verset med. Og så lytter vi hen vers 2, og så lytter hen over omkvædet og droppet, og så slutter jeg også. Spørgsmålet er, om de her, de skal på, de her build-up nogen. Introduceres på en eller anden måde. Hvad er det, vi low-cutter her? Så kan jeg gøre sådan her, eller hvad? Ja, det tror jeg.
Ja, så duplikerede jeg dem lige sådan, de passer lidt bedre på beatet, de forskellige vokalbider. Og så fucker automationen også, skal jeg lige rette den ud en gang her. Sådan der. Ja, jeg tror også, jeg er den stil. Jeg er ikke helt tilfreds med det der build-up, men det må være godt nok for nu. Så lytter jeg på det, når jeg spiller i morgen, og så og så retter jeg det til, og så på et eller andet tidspunkt, så smider jeg det op i, i promotion-gruppen, selvfølgelig. Jeg skal bare lige være helt færdig med det og lige teste et par gange, så Så det var lige, hvad jeg lavede her fredag, første weekend i det nye år. Så håber, der er en masse af jer, der er ude og spille nogle jobs og have en god fest. Og så håber jeg, at I hyggede jer med videoen her, så ses vi og høres ved snart igen. Halløj!